Den her video, den handler ikke om den her ikoniske bil, VW California. Derimod handler den om samarbejdet mellem VW og Knaus Vantour. Hvad er oplevelserne fra min side af, og oplevelser fra kunderne igennem de sidste 2 år? Nu sagde jeg, at det ikke handlede om VW California, men jeg bliver alligevel nødt til at fortælle de her klare fordele ved at have en California. Det, der er fedt ved den, det er, at den kører godt. Rigtig mange autocamper, de kører ligesom varebiler. Det gør en California ikke. Der har du virkelig personbilfornemmelsen, og det er det, jeg hører igen og igen. Det er, at folk de bruger den som personbil, og de synes, det er så lækkert at køre i den. Og når man sidder i sæderne, sidder i kabinen, jamen så er det ligesom at køre i en personbil. Når man rammer et bump, jamen så er det ikke så, at man bliver kastet rundt i bilen, som man normalvis gør i de fleste autocamper. Der skal ikke til, at man skal have luft under vognen, eller et eller andet specielt dyrt undervogn på den. Den kører bare godt. Og det er jo der, hvor Knaus kommer ind i billedet, fordi de har lavet et samarbejde med VW, og det gjorde de jo for nogle år siden, det er 2 år siden nu, og så lavede de den her turvane. Det, jeg synes, der er fedt, det er, at det virkelig lykkes for dem at få bilen til at smelte sammen med kassen. Det, jeg har oplevet igennem med mange kunder, det er, at de elsker at køre i den. Går man og tænker, jeg skal aldrig nogensinde have en autocamper, så var det her måske en af dem, man skulle tænke på, fordi det er jo det, jeg hører fra dem. Det er bare køreoplevelsen, den er optimal. Tit, når jeg viser biler frem, så går jeg altid og snakker om det udstyr, jeg synes, de burde have, eller de manglede lige. Men i den her, der har jeg gjort det og lavet det, der hedder en Anton Edition. Det betyder, at vi har sat det udstyr på, som jeg synes, den burde leveres med fra fabrikken af. Og det er også det, de kunder, som normalvis køber den her, det er det udstyr, de får sat på den, for at man virkelig kan frikampere. Jeg havde et kundepar, som havde en VW California. De havde også en sejlbåd. De solgte deres båd, de solgte deres California, og så fik de sådan en turvane. Og det, de siger, er fordele, og det er egentlig meget sjovt at prøve at nævne det her i videoen. Det, de lige pludselig kunne, det var at få deres cykler ind i garagen. Og igen, mange cykler, de ligger jo op omkring de her 20.000, især hvis vi snakker elcykler eller el-mountainbike. Og det er jo altså bare mega fedt, at man kan have dem herinde. Det er i hvert fald noget af det, jeg virkelig synes, der er lækkert. Og her ovenover, der er jo dobbeltsengen. Der gjorde de jo det, når det var sommer, så lå de og sov op i den øverste del, hvor der er den store seng i en California. Og når det er begyndt at blive koldt, for de camperede hele året, fordi de også brugte den som personbil, jamen så lå de og sov nede i kabinen, hvor der var bedre varme. Og det er altså lidt mindre seng, men det kan I se, når vi kommer ind. Men prøv lige at se vores bagagerum. Og det, der er fedt, det ved jeg ikke, om de havde i deres, det kan jeg faktisk ikke huske. Men på den her udgave, Anton Edition, der har vi sat brugsudtag på. Og har man en beskidt mountainbike eller noget, jamen så kan man lige stå og klikke det på, og så skylle sin mountainbike. Og det er jo med et dieselfyr, så er der altid varmt vand, uanset hvor man er henne. Man kan jo godt hænge cyklerne bagpå, få en cykelholder på den. Nu har jeg ikke oplevet nogen af dem, der har købt den, der har fået det gjort, fordi at den har den her garage, hvor der er masser af højde, hvor man kan have cyklerne til at stå. Men det, I skal tænke på som minus på den her turvane, det er jo længden. Den er længere end en VW California. Men man skal lige lave regnstykker, og det prøver vi lige gå over på Californien, fordi så er der lige pludselig ikke så stor forskel. På den her, der er der monteret den her lækre cykelholder, der hænger på bagsmækken. Og når du vipper den ned, så kan I godt se, så bliver den altså lige pludselig, ja, mere eller mindre 1 meter længere. Og så er der ikke stor forskel på de her to. Og det vil også være det samme, selvom man havde den på trækket dernede, hvor man har en cykelholder til at være der. Fordi når man er på ferie, så er det ikke sådan, at man lige kan smide den. Klart, i hverdagen, så får du en kortere bil her. Men når man er på tur, så er der altså ikke stor forskel. Den California, der er blevet solgt langt flest af, det er den her 150 hestes, som folk er meget tilfredse med. Den er stærk, og den er pålidelig, og det er virkelig en motor, jeg synes, der kører rigtig godt. Det er klart, 200 eller 193 heste, det er bedre, eller 200, men 150, det er alt rigeligt til begge biler, synes jeg. Højden, der er klart, der er noget forskel, og den får også et større brændstofforbrug end en California. Men det er den prisen, man må betale, hvis man skal have den her plads. Men jeg synes virkelig, altså med LED-lyset, med adaptive fartpiloter, og det er jo noget af det, der VW de er gode til. De har nogle rigtig gode piloter, altså den kører rigtig godt. Og skal man ud på motorvejen, jamen lig og køre 130 km i timen med den her, der føler man sig virkelig hjemme, og der er ikke en masse vindstøj. Og det er jo en af de ting med den her Anton Edition, vi har taget den hjem med. Den får den med de her sejsvinduer. I kan se, vinduerne de ligger helt plant ind til bilen, og det tager altså bare en del af vindstøjen. Klart, hætten, den vil give noget mere vindstøj end i forhold til
den almindelige California, men det er virkelig ikke ret meget. Det er ved at blive mørkt, og jeg synes, vi lige skal ud og køre en lille tur, fordi de her klare fordele ved, at den er så lille, det vil jeg egentlig rigtig gerne vise jer. Og I skal også lige se indenfor, fordi vi har lavet det her, der hedder Anthony Edition, det snakker jeg også om, hvor man kan se med det her udstyr, der virkelig giver mening, hvis man skal frikampere. Men lad os prøve at komme ud og køre. Det, der er så lækkert ved den her camper, i forhold til alle andre autocamper, jeg nogensinde har kørt i, det er, at det her, jeg siger mange gange, den kører næsten ligesom en personbil. Den her, den kører ligesom en personbil. Man sidder virkelig godt i sæderne, man sidder lækkert ved rattet, støjen den er meget lav, affjedringen den er god, ja, kræfterne, det passer virkelig til bilen. Og så sidder man jo med det her, kalder jeg VV-instrumentering, hvor alt det sidder lige, hvor det skal, og med sin Apple CarPlay og sin al styring i rattet. Altså, det er virkelig, virkelig fedt. Og så en af de her ting, som jeg synes, der savner i rigtig mange autocamper, nu når det er koldt det her, jamen her har vi altså mulighed for at tænde for sædevarme, og det er jo noget af det, man tænker, det burde egentlig være i næsten alle autocamper. Det er det altså bare ikke, men det er det selvfølgelig i den her. Og så den sidste ting, men det er ved at komme i mange af de andre. Det er ikke specielt for den her. Det er jo den adaptive fartpilot. Og det kunne I se, da vi kørte det her fuld LED-lygter. Og det er altså ikke bare fulde LED-lygter, fordi det findes igen på mange autocamper. Men på den her, der er det virkelig, virkelig godt. Altså det er et super godt lys, der er på bilen. Så når man ligger og kører om aftenen, jamen der er lys meget langt frem. Men køreegenskaberne, wow, det er altså bare det fedeste. Førerhuset i en California, og også i den her, er ikke specielt stort. Men det lykkes for dem at lave på en måde, hvor man forholdsvis let kan dreje stolene rundt. I hvert fald meget, meget lettere end i en California, og især når vi snakker førersædet. Og det der er fedt, når man vender den rundt, jamen nu har vi lige pludselig et bord, hvor man kan sidde og spise ved, når man sidder ved siden af hinanden. Jeg kan sidde her, og man kan sidde der, og man kan også sidde over for hinanden. Og en af de ting, jeg synes, der er rigtig fedt, der er 2 ting, det kommer, men vi tager lige den første. Det her, prøv at se, når jeg sætter mig herover, så kan jeg lige gøre det og skubbe sædet frem, hvis man har lyst til det. Og jeg kan smide benene op på den her måde, og så kan jeg sidde her og slappe af og læse, og jeg kan egentlig læne stolen rigtig, rigtig langt tilbage. Det kan man altså heller ikke i en California. Prøv lige at se her. Nu har vi lige pludselig fået os en lænestol. Det er virkelig, virkelig fedt. Nu er det jo blevet mørkt, og hvis jeg nu sad på en strand, sad et sted, hvor det var ekstremt flot og lækkert lys, jamen som det er her, prøv lige at se her med panoramavindue ned over en. Jeg har en stor tavlue lige foran mig. Jeg har vinduer hele vejen rundt. Altså den her oplevelse af at sidde, og den her pladsfornemmelse, det er virkelig fedt. Og så lige smide benene op og stolen tilbage. Her kunne jeg virkelig godt tilbringe nogle timer sammen med min telefon eller computer. Jeg synes, det er virkelig fedt her. Havde man lyst til at have 2 passagerer med, eller bare gerne vil sidde og slappe af her i sædegruppen. Igen, prøv lige at se her, jeg kan smide benene op og sidde og kigge ud den her vej. Og jeg er jo blevet klogere. I nogle af de tidligere videoer, der snakkede jeg om, at det er vigtigt for mig med et fjernsyn, og det kan ikke blive stort nok. Men faktisk i den her, og det er noget af det, kunderne har fortalt mig, det her store fjernsyn, det behøver man slet ikke, og det er smartere med det mindre fjernsyn og den lange tv-arm. Hvis I ser nogle af de tidligere videoer, så kan I se, hvordan jeg til brok kommer over tv-armen. Men når der er nogen, der er ude og prøve det, så får man nogle gange noget at vide, hvor de siger, at det fungerer faktisk rigtig godt. Og I kan prøve at se her, tv'et, i stedet for, at det er kæmpe stort, nu kan jeg lige pludselig vippe det helt herud, og jeg kan også vippe det ned, så man kan sidde og kigge lige op på det. Men der, hvor det rigtig bliver smart, det er, hvis man godt kan lide at ligge og se tv i sengen, prøv lige at se her, så vipper det bare rundt på den her måde. Bum. Nu kan jeg ligge henne i sengen og se tv, og jeg ved ikke, om I lader mærke til her, hvis man godt kan lide at se film, jamen så faktisk på den her, der har vi lige koblet en lille soundbar på, så er der også god lyd. Belysningen, det er noget helt specielt i den her camper. Jeg ved godt, der findes mange med lækker belysning i, men her har de virkelig brugt nogle kræfter på det. Når man står herinde, den er jo ikke så stor. Det føles den, også selvom det er mørkt, fordi der er bare lys overalt. Og hvis man tænker, at det er måske lige i overkanten, jeg behøver ikke så meget lys, jeg vil egentlig godt have det lidt hyggeligere. Og det er det, der er så fedt. Der er sådan en central styring forskellige steder rundt i camperen. Når jeg slukker her, nu slukker jeg op i loftet, nu slukker jeg over køkkenet. Nu har vi en masse indirekte belysning, og det er virkelig hyggeligt. Og prøv lige at se hen i soveafdelingen. Prøv lige at se, hvor lækkert de har lavet det med lys nedover. Og hvis man tænker, det skal lige være nummeret hyggeligere, jamen så kan man mere eller mindre med al belysningen, så kan man simpelthen bare dæmpe den. Nu kan I se, nu dæmper jeg den nu her. Nu kan jeg lige køre den. Og så kan jeg styre det lige som jeg ønsker. Nu vil jeg have det sådan meget dæmpet nu her. Og så er det bare rigtig hyggeligt. Når man kommer her ind i camperen, så er det jo ikke helt fair at lave en sammenligning med en California, fordi den slår den på alle lederkanter. Der er mere skabsplads, der er mere køkkenbordsplads, der er et lækre køkken. Altså det her, det er jo egentlig ikke bare et godt køkken af
sammenligning med en California. Det er bare et kæmpestort køkken, når vi snakker en autocamper. Og den har jo hernede, så har den et kompressorkøleskab, så et stort køleskab igen, hvis man skulle sammenligne med California, og et køleskab, der virkelig køler godt. Det køler på 12 volt, så der skal ikke noget gas på eller noget. Det eneste gas, man bruger i den her camper, det er kun til de her gasblus. Så en gasflaske, sådan en i de her blå CGI, den vil holde 2 år, tror jeg, hvis man laver sådan rimelig meget med mad. Altså den virkelig en, der holder lang tid, og så kan man bytte dem i alle lande. Det her, det er virkelig lækkert, fordi der er en stor dobbeltseng herhenne, og hvis ens kæreste eller mand, kone, har lyst til at sidde op om aftenen og ikke har lyst til at i seng, jamen så kan man bare sidde og hygge sig hen i sidegruppen, og man kan sidde herhenne og læse en bog, eller se tv, som jeg snakker om. Man kan jo lige ved tv'et rundt og ligge og se tv. Det ved jeg i hvert fald, min kone, hun synes, det var rigtig fedt at ligge herhenne og se tv. Toiletrummet, det er virkelig genialt. Prøv lige at se, hvor lille det er, og det ved jeg godt, det lyder mærkeligt, men det er faktisk det, jeg synes, der er smart ved det, fordi det fylder ikke ind i camperen. Men hvis man vil lave det om, nu jeg kan ikke sagtens sidde her på toilettet, men hvis man vil lave det om til et stort baderum, så gør man ligesom det her, og jeg tror, jeg har vist det i mange videoer, men det der, jeg kan sige nu med sikkerhed, det er, at det er noget, der holder. Vi har ikke haft et eneste problem med den, og det var noget af det, jeg var bekymret, dengang jeg så det her, og tænker, det er nu noget, der kan holde til at blive brugt. Det kan det. Og prøv lige at se her, sådan her, og så gør man bare lige sådan her, klip op. Og nu har jeg en bruskabine. Altså det er jo fuldstændig vanvittigt godt lavet, synes jeg. Og nu har vi en stor bruskabine, hvor man kan stå og bade. Og så tager vi vasken, kører væk på den her måde. Og ja, skal man have sit morgenbad. Det kan man gøre i den her. Det kan man i hvert fald ikke i en California, og der er rigtig mange autocamper, der ikke har en bruskabine i den her størrelse. En anden ting, jeg synes, der er smart, det er gjort, det er jo det her med, at når man skal på toilettet, som jeg viste før, så vasken den glider bare frem og tilbage på den her måde. Og når man ikke bruger baderummet som bruskabine, så hernede kan man have det som bagage. Der kan sagtens stå vasketøj og mange andre ting. Fra fabrikken af, så er bilen mere eller mindre helt komplet. Den har jo det her dieselfyr, den har kompressorkøleskab. Der hvor den fejler en lille smule, det er på strømsiden, og der har vi lavet det, der hedder Anton Edition. Og jeg skal nok lave et link ned i videoen, hvor I kan gå ind og trykke på den, så I kan se alt det udstyr, den har. Og her kan I hvert fald se, hvad der er puttet i motorrummet. Vi har puttet et 180 amperes batteri i her, så der er god mulighed for at kan frikampere. Vi har puttet en Victron-lader i, altså en super god lader til at lade op, når man sætter strøm. Og den har også den her, det hedder DC-DC, altså når man kører, så lader den lige så kraftigt, som når man sætter strøm ind i siden på vognen, så man løber ikke tør for strøm. Og den sidste ting, det er solcellerne. Der er kommet et kraftigt solcelle på taget, så på den her måde, så skal man, jeg vil ikke sige mere eller mindre, man skal ikke til strøm. Man kan altid klare sig uden strøm. Man kan bare lade motoren køre, eller holde et sted, hvor der er noget sol. Altså, den her løsning, den er virkelig komplet. Hele strømdelen, den er appstyret, så hvis du tænker, jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvor lang tid jeg har tilbage, når jeg ligger og frikamperer. Jeg har varmen til at køre, jeg har køleskabet til at køre. Hvor lang tid kan jeg ligge heroppe i den svenske ødemark? Og der ligger den her app, hvor du hele tiden kan følge med. Både hvor meget den lader, og hvor meget den aflader. Og på den måde, så får man ikke rækkeviddeskræk, ligesom når man ligger og kører i en elbil. Man kan hele tiden følge med, og det er ikke noget problem at få fyldt strøm på igen, hvis man vil det. Det er nok den lækreste rejseautocamper, jeg kender. Og igen, de her oplevelser, jeg har hørt med kunderne, de er virkelig glade for den. Og komme afsted med sådan en Anton Edition, den her, hvor strømsystemet bare er sådan, som jeg synes, det skal være, jamen, så er der ikke nogen grænser. Så kan man både køre ind i byer, man kan køre ud på landet, man kan køre til Norge, man kan køre til Sverige. Og man skal ikke være bange for, at man løber tør for strøm eller for noget som helst, fordi det er altid let at fylde noget mere på. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op.